Velkommen til King Tips. Mit navn er Morten Rosenvold Villadsen, og i den her video skal jeg fortælle dig om, hvordan du kan holde vejret længere, når du dyrker undervandsjagt. Hvis du vil holde vejret længere, når du dyrker undervandsjagt, så er der en række ting, du kan gøre for, at det kommer til at lykkes. Meget af det handler om afslapning, om forberedelse, og det handler om ro. Så hvis vi nu tager en undervandsjæger, som ikke har tænkt sig om, som bare tager ud af undervandsjage, så ligger han eller hun og svømmer rundt op i overfladen, ser et eller andet spændende og dykker ned. Og det er faktisk et problem, hvis man vil holde vejret i lang tid. Hvis du gerne vil holde vejret i lang tid, så skal du ligge op i overfladen, finde et eller andet, der er spændende, og så skal du ligge og hvile dig. Gør det til en vane, at du ligger 30 sekunder, ligger langsomt, tæller til 30, før du dykker. Lad dig falde ro på, armene hænger ned, ligger og trækker vejret roligt i snorkelen. Du har selvfølgelig ikke så meget bly på, at du behøver at bevæge dig. Du ligger bare og flyder og slapper af. Og når du har fundet roen, der er gået 30 sekunder, så dykker du ned. Det vil gøre en verden til forskel for dig, hvis du begynder at dykke på den måde. Forskellen mellem at dykke med høj puls og med lav puls, den er enorm. Så derfor skal du altid slappe af og finde roen, før du dykker. Når du så er dykket ned, så skal du selvfølgelig også være rolig. Du har god tid. Du har lige ligget og slappet af. Du har masser af luft i lungerne. Du er lige kommet ned til bunden. Tag fat i en sten. Gå over i sådan et langsomt måde at bevæge dig på. Langsomme, rolige bevægelser. Rolige tanker. Så ligesom være en snegl, være en langsom doven blåhval, eller hvad vi kan forestille os, der ligesom ligger nede på bunden, svømmer langsomt rundt, bevæger sig langsomt. Den måde, vi opfører os på under vandet, gør også en stor forskel på, hvor lang tid vi kan blive nedenunder vandet. Så er der vejrtrækningen. Det er meget vigtigt, at du ikke hyperventilerer. Hvad er hyperventilation? Hyperventilation er, hvis du trækker vejret mere, end du har behov for, i forhold til den aktivitet, du er i gang med. Så lige nu så står jeg her og snakker, og jeg trækker vejret, når der ligesom er plads til det i min talestrøm. Men min vejrtrækning er rolig, men den vil være meget anderledes, hvis jeg var ude at løbe. Men ingen af delene vil være hyperventilation, fordi at det ligesom passer til den aktivitet, jeg har gang i. Så hvis du ligger i overfladen og forbereder dig på et dyk ved at trække vejret en hel masse, så hyperventilerer du. Og det skal du lade være med, for det er farligt. Og det hæver din puls og gør, at du rent faktisk kommer afsted med et dårligere udgangspunkt rent fysiologisk, end hvis du lå og slappede af, som jeg beskrev i starten. Nå, men den vejrtrækning der, den skal selvfølgelig være rolig, og den skal være dyb. Og nu snakker jeg om den sidste vejrtrækning, inden du dykker. Pust godt ud. Og hive en masse luft ind. Og så kan du dykke. Så koncentrer dig med hensyn til vejrtrækning om den sidste vejrtrækning. Det er den, der er den vigtige. Det øvrige, der handler det bare om lav puls og ro på. Så er der sådan noget med at spise og drikke og være frisk. Dit fysiske udgangspunkt betyder en hel masse i forhold til, hvor længe du kan holde vejret. Så du skal selvfølgelig have drukket nok. Du skal have spist nok. Du skal ikke være sådan proppet og stoppet, men du skal have spist en del, så du ikke ligesom går sukkerkold, og du skal ikke være dehydreret. Så du skal have noget indenbords. Og så skal du ikke fryse. Og det der med at fryse, det er faktisk rigtig vigtigt. Hvis du fryser, så er der ingen chance for, at du kan holde vejret i lang tid. Så få fat i en rigtig god våddragt. Sørg for, at du aldrig bliver kold. Sørg for at have noget varmt, du kan have på dig, når du klæder om. Og også når du kommer op af vandet. Så har du et bedre fysisk udgangspunkt for at holde vejret i lang tid. Den sidste ting, jeg lige vil komme ind på med hensyn til det der med at holde vejret i lang tid, det handler om den mentale ro. Og meget af det handler om at være rolig i vandet og kende sig selv godt og befinde sig sted. Altså at man ligesom har prøvet at være. Det er erfaring. Jeg taler simpelthen om erfaring. Når du har været i vandet lang tid, så får du en ro med at være der. Så stresser du ikke over, at der kommer en vandmænd eller en stor bølge i ansigtet eller noget tang eller der er noget støj eller et eller andet. Så er du ligesom rolig med det. Så der er også noget med erfaring, og det betyder, at du skal gå langsomt frem. Men jo mere du dykker, jo mere du kommer i vandet, jo mere du oplever, jo mere rolig vil du også blive. I den her video har jeg fortalt om, hvordan man holder vejret længere, når man dykker undervandsjagt.
Og hvis du har spørgsmål eller kommentarer, så skriv dem hernede under videoen. Jeg hedder Morten Rosenvold Villadsen, og jeg laver kurser i fridykning, både online og fysisk i havet og i søerne. Og så har jeg skrevet den her bog omkring at holde vejret, som handler om fridykning og hvordan man bliver bedre til at holde vejret og dyrke fridykning. Og det er selvfølgelig de samme teknikker, der skal til, når man dyrker undervandsjagt, så de ligger jo tæt op ad hinanden. Vi ses i vandet.